i dag vil vi begynde en ny episode. Ja. Eller en ny serie, og det vil være Hitman Absolution. Vi har set nogle gameplays med det, og vi synes det ser fedt ud. Ja. Så derfor vil vi jo egentlig bare begynde på det. Og jeg tror bare vi starter på normal, fordi så gode er vi heller ikke. Nej. Vi har set nogle gameplays som sagt før, så vi ved nogenlunde hvad knapperne gør, men hvis vi kommer til at lave en fejl en gang imellem, så må I lige bære over med os. Ja. Og vi må undskylde, at vi springer over filmen, men det er fordi, at der er et eller andet galt med det program, vi filmer med, sådan, så vores filer kommer til at fylde virkelig meget. Så I cannot go with you. kommer til at fylde rigtig meget, hvis vi også tager film. Så hvis der kommer nogle film, vi kan springe over, så gør vi altså det. Ja. This is how it has to be. Ja. Men den her tror jeg... This man is different. Man kan vist godt springe over her. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. Så der. A personal contract prologue. Yes. During this Lad os starte. assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain Det undetected. er noget, vi kan ikke løbe nu. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your Det er også health. helt Next to it is the radar. urealistisk, at han Use it to keep går track så of enemies, langsomt. objectives, and exit points. Også efter hvad vi har hørt, så meningen med spillet er rent faktisk ikke kun bare at dræbe. Det er mest at snige sig Next to forbi, the weapon, the og så yellow bar dræbe i indicates how smug, much så ingen instinct ser you det have og sådan noget. Så available. det vil vi også prøve så godt som vi nu kan på. Jeg trykker If it lige is fedt. depleted, you Det gider vi så ikke alligevel. cannot Nå, rely lad os on bare komme her. instant abilities. Der er en der. Han kan lige så godt bare lige... Someone is about to notice you. The attention display shows you the direction of the threat. To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion. Nå, men der er endnu en derovre. Bare... Yes. Clean That kill. was easy. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your Kurskills 1, enemies. 2, 3. Hvad kunne skille sig nu, så ikke? Og så aktiverer jeg lige You checkpoint. have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location. Og Use your traditionelle. fiber wire to silently eliminate the guard up ahead. Clean kill. Notice the fiber wire allows you to drag your Capcom. target immediately. Tag den. Den tager Skal vi se om vi kan ramme en. vi. Hvis du skal prøve at kaste den efter en. Sådan, Agent Kasten efter de 47's der to, der står training derovre. and supreme senses Bare allow stå him her, to stå her, keenly Kasper. perceive his surroundings. Så skal vi se. Prøv at ramme. Så vi kan. Kom nu. Prøv. You are being arrested. Do not run. Instead, fix surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy. Og sådan der. Og i dag der er det Frederik, der spiller. Vi har nemlig tænkt os at gøre det sådan, at vi skiftes hver episode med, at første episode spiller Frederik, anden episode spiller jeg, og tredje episode spiller Frederik, og sådan bliver vi så bare ved. Så det håber vi også, at I forstår. Det er nemlig lidt svært at finde på nogle bedre ting, når man er to til at spille. Så i dag er det altså Frederik. Ja. Deal with it. Ja. Skal vi se. Jeg tror måske godt, du kan snige dig lidt forbi den måske. Hvis du lige er ordentligt sted. Ja. Jeg tager det bare på den her måde. Lige i ansigtet. Fed måde at dø på. Ja. Nej, tag ham ud i søen. Han skal ud. Men der er lige en tilbage, jeg vil gerne lige tage ham. Nej. Så vi er bare sikret i hvert fald, så får vi lige på. Du kan også bare gå over og slå. All enemies have been dealt with. Not the cleanest approach, but Dirt you are face still alligevel. alive, and they are not. Hej med dig. Nu skal du. I vandet. I vandet. Dump E. Og sådan er det. Iskoldt. Køligt. Nå, så er det videre. Så er vi kommet hertil, og der står en anden random. Use Gå instinct og to kaste dem ud over, det er anticipate sjovt. enemy movement. Men det kan jeg ikke. Når du starter med at skyde den ene, så kaster du den anden ud over. Sådan ham der, han skal du dræbe lige, når han kommer hen til dig med. Hvad var det for noget? Fake surrender. X, tryk X. X, det er sjovt. X. Ja. Use cover to protect yourself.
yourself from enemy fire or try to slip away and hide. Er I klar til... Nej, du har en kniv der. Nej, quickscope. Nej, det var overdrevet med kniv. Hvor er du kedelig. Jamen, det skal jeg nok gøre med nogle af de andre. Så se, der er jo vandmelon på... Vandmelon. Kniv, den er ret iskod. Skal vi ikke lige tage den der? Ja, disguise der lige, Frederik, med deres tøj. Tror jeg er en god idé. Og nu kommer der flere. Skynd dig væk. Gå nu. Han er i gang med disguise. Det skal Ja, nu er han selv. Your disguise is blown. Enemies will be looking for a guard. Nå, nu kan de ikke se den, Frederik. Nu ved de, Frederik, nu tror de, at de er en af dig, eller du er en af dem. Så nu kan du bare gå helt almindeligt, tror jeg. Maybe. Nej, The situation has been contained. Jeg synes, det var lidt Consider for. cleaning up nu before går du over på proceeding. kniven, og så nu. Men jeg skal lige se, hvor de er. Jeg har ikke så meget liv, tror jeg. Nej, men det kommer hurtigt op igen. Håber vi i hvert fald. Du kan jo se det dernede i siden. Så nej, du har rent faktisk ikke så meget liv. The guardians Frederik, up de ahead will ved, not be de tror, du er med suspicious, dig, but you den should derhen. Nej, keep fordi a de havde lookout den for der other gule ting. guards. Er du sikker? Ja, så de troede ikke, jeg var med dem. Ellers må du bare... Oh, what? Det er skinnekniv. Skal vi ikke bare tage den? Ej, det er så kedeligt. Men okay. Er han med mig? Nej, hvor er det nu? Hvordan så jeg bare lige sådan? Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide. Han skød lige en af sine egne. Ja. Reload. Så det går fint nok. Og der er en der. Nej, han kunne da tage med kniven. Ja. Shit. Og når de kommer også? Du er på lidt low health. Ja. Så du skal lige passe lidt på i hvert fald også. De kommer sikkert måske... Nej, det tror jeg ikke engang, de gør. Prøv at gå op til dem. Ja. Så må du bare... der kommer en derovre. Så, Shit. Clean kill. Godt, nu går du videre Nej, men jeg har med... så lidt liv. Bodies left in plain sight will alert your enemies. Du kan sagtens. Ellers må du bare løbe hurtigt. Sådan, og så bare stikke ned. Hvor er de? Det ved jeg ikke. Nå, gå og drej på hjulet. Hvor? Hjulet. Vi er i hvert fald ikke onde mod planterne. De må godt få lidt vand. Der er to derude, og vi tager lige den ene med gun, The og guards så have tager vi been den dealt anden with. kniv. Jeps. Doing so, you Nej, ham regain der some her, han kan du instinct. lige så godt tage med kniv. Selvom han ikke engang er ond. Men det kan være lige meget. Nej, det mister vi bare en masse point. Okay. Er der ikke en her? Der kommer sådan nogle random persons. Jeg ved ikke, hvad de laver. Er de onde, eller hvad? Nej, de er jo. Det er bare sådan nogle, der flygter fra dig. Det skal jeg ikke. Nu fik I lige en lille visning på, hvordan man bruger en kniv. Jeg vil gerne prøve at bruge den lidt mere, men Accessing det mansion. er bare måske Approaching mere target. 1v1. Ja. Good. 1 versus 1. Infiltrate the Det mansion. er vi også i Skold, at vi tager det her. Victoria, Så er det en bring her in. 1 af 6 match. She is very dear to me and the agency. Og så er der W. Så op. Nå. Hiv ham ud over, Freddy. Hiv ham ud over. Hvad så der? Har dem her. Med en video til dig. Så. Og ham der går du over med niv. You are now Niv inside ham. the Niv ham mansion. ned. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected. Så ved Vi jeg, har at man bruger en niv. Nej, gå over og tage checkpoints. Checkpoint. Der det gå. Og der skal du lige disguise dig. Buddy, han er så iskold. The mansion guard Yeah. disguise Nå, gives you full nu har vi, access to the mansion interior. Nu er vi Be mindful that other mansion shoot guards the see through your tie. disguise if Da you da come da too da close. da So da keep a da. safe Selvom vi ikke engang distance. har et tie, men det er lige meget. Mhm. Nå. Så er vi kommet ind i våbenlageret.dk. Og jeg er 47 47. Ja. Der er... computer. hvad er det der derinde? F. Throughout the game, Nej, you vi will vil hellere find knive, evidence. Nej, det er Removing sådan the noget, evidence man will kan award you collecte, rating Frederik. points and Nogle, instinct. du får sådan nogle specielle ting af. Okay. Så disabler vi lige et eller andet. Vi Skal ikke vi ved, lige hvad prøve er. at trykke der på Men, det er tingene? lige meget. Jeg tror også bare, du tager det samme tøj på, som du har på lige nu. Ja, det gør du. Ja. Så skal det også bare være lige meget. Croucher.
Open door. Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress. You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment Så is er vi entirely inde up to i you. hovedbygningen, tror jeg. Get keycard from Head of Security. Okay, og du skal snige rundt, Frederik, fordi de ved ikke, hvem du er. De ved ikke, hvem du er. Så bare gå rundt, og så kom bagfra folk og... Nej, ikke ham der. Frederik, der er så mange derinde. Nu tak. Så er alt sammen. Your disguise is blown. Det er lige meget. Enemies will be looking for Stadig godt. motion guards. Håber vi i hvert To fald. clear your identity, either eliminate the witnesses Hey, or kom. find an Ja. alternate disguise. Skulle lige have det ekstra skud. Ja. Så det var så reloader vi. Og så kommer der en der, så skifter over til kniv imens. Nu! Shit. Og nu bliver det mega lidt liv. Lige meget. Yeah! Kill streak. Nå, nu skal du løfte. Løb dog! Kom ind. Der er ingen ret random lige nu, og du er på mega lidt liv, så jeg vil bare gemme mig lige indtil du får lidt mere liv, Frederik, og ikke bare gå midt ud det hele. Frederik, de er dernede, pas du på. Sådan der. Bum, se der. Wow. What? Jeg forstod så ikke lige, hvad han lavede, men nå, gå ned og tag et keycard frem, der den sorte, der var dernede. Ja, Nej, det var ikke racistisk ment. Det skal jeg nok komme det lover han. Har ham i det sorte tøj dernede. Gå ned og tage et keycard fra ham. Hvordan får man egentlig liv? Det er bare ved at vente. Vil jeg regne med. Okay, han havde lige lyst til at tage sig en lur. Fint nok. Men vi kan ikke tage hans tøj. Nej, det er okay. Jo, lidt nok. Der er nogen bag dig. Nej. Use cover to protect no. yourself from enemy fire sikkert. or try to slip away Så and skal vi hide. Så skal vi vel opad. deroppe. Hold det. A body has been found. The guards will be more Så er det jo bare alert. videre. Og skal vi se her. Der var en der. Han var lige der. Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide. Det er lige meget. Yay! Nu skal vi til skide. Skide. Okay, er du klar til, at vi lige rammer ned i kurven? Nej, tag den. Og så skal du prøve at se, om du... Skal vi sige, hvad du skal ramme efter? Mister jo min kniv. Det er lige meget. Vi tager kniven bagefter. Prøv at se. Hvad skal jeg ramme ned i? Du skal ramme over i sofaen, der er dernede. Den der sofa. Det kan jeg ikke. Det kan du da. Så langt kan man ikke kaste. Prøv. Du er hitman, du kan alt. Der. Kig. OP. Yes. Nailed it. Nailed it. Yes. All witnesses go have in. been dealt with. No one We're is aware going of your in. identity, and no one is suspicious of your Entrance disguise. located. Locate Diana. Remember, Der er hippie-perler. Yay. she betrayed us. Hippie-perler. Everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Okay, og vi er When you pull the trigger, ved at finde Diana. Og hun er herinde. 3, 2, 1. 1, 8, 7. Nu kommer vi. Og lægger hende. Diana. Og bare så I ved det, vi dræbte hende, og... Ja, vi gad bare ikke lige at se filmen. Fordi, ja, det ved jeg bare ikke. Det spiller tid. Og, Vi dræbte hende, og så sagde hun nogle underlige ord, og så... og nu skal var vi det finde det. Victoria. Ja. Og ved I hvad? Det gør vi. Agent 47 Iskold can løb, deal og with så lav, enemies swiftly iskold, and with great precision. Note that while you are iskold, focusing on your targets, you expend Go, instinct kontrol. rapidly. Q. Turn the Så. camera to focus on your enemy, then lock the shot. Fatal damage. Focus on the next enemy. All enemies are dealt with. Now execute the attack. De der ansigter. Okay. That was easy. Og så vandt vi. Ikke. Vi har ikke vundet endnu. Eller hvad? Det vil vi finde ud af. Nu kommer vi ind til... Og hun er en hund. Så det er begyndt. Nå, Det var vores første episode af Hitman. Absolution..dk. Yes. Og vi nåede i hvert fald at lave den. Så Hvis I vil se mere,
så må I meget gerne like og subscribe på vores kanal. yes og I må selvfølgelig også gerne skrive en kommentar Ja, Matrix det her. Peace.